Vi bunder det Bacardi, for vi spændt ligesom burner. Esbjerg, hele vejen frem, ikke? Det burner. Af med bøgerne. Skiffer på. Tønnesten brænder bank. Damen ringer, vi går all in på stoffer. Og klipper dem, der ikke kommer. Sniffer for batter. Sniffer for... Altså, det bliver en vanvittig aften derovre. Har vi tjent 1400? Vi har tjent 1600. Jeg lå bare og kigger op i loftet. Jeg har ikke noget strøm i telefonen. Hun lå bare ikke op, og så bare mærkeligt. 2, 1, ja! Billeder, gør min verden spinder fed røv på min kinder. Plus hendes veninder, baby kalder mig for chef. Mens hun tager et væs, har det hvid på min næs. Det kommer til bedst. Løft jeres glas. Alvin spil den bas. Pop that ass. Piss og coke. Men nu skal vi altså videre. Ja, der skal videre. Når vi har det fint med. Hun siger bare at blive. Siger jeg er god til livet. Our party. Og vi er jo vi er ikke færdige. Hjælp, jeg tabler ud, jeg tabler ud, jeg tabler ud. Det er færdigt. Jeg bliver hjemløs. Joppe. Flotte drenge, flotte drenge. Vi er aldrig færdige.